Naja Bo som næste. Ja, jeg vil ikke gerne fortsætte, for jeg skulle kigge ind i slap. Jeg synes også, at den dækningsafgift, den fik jeg også lige fra Henrik for de konservative. Det er noget med røde stue og sådan noget. Det er noget værd pjat. Altså, sidste år foreslog oppositionspartierne at genindføre dækningsafgiften. Og det her, det er altså noget, der netop handler om, hvor vi vil få pengene fra. I 2009 havde vi fået 11 millioner ind den vej. I 2010 16 millioner. Det er altså samlet 27 millioner, man kunne få ind, hvis man havde været med til at sige til erhvervslivet, I er altså også en del af det her. Det vil i hvert fald have begyndt alvorligt med 27 millioner. Nu i stedet for, så laver man en skattestigning på 70 millioner kroner, som kun dækker grundskyld og personskat. 75% af dem til aflæst til staten. Og når alt i alt er betalt, så er der ca. 17,5 millioner tilbage. Jeg vil sige, at de 27 millioner for dækningsafgiften, det har begyndt alvorligt. Og nu ved jeg, lige om lidt, så vil Henrik sige til mig, det er fint, når du går ud og tvinger erhvervslivet til at betale afgiften netop nu, hvor de er i knæ. For 4 år siden, der fjernede man dækningsafgiften her i Svendborg. Der tordnede erhvervslivet altså afsted. Så lad os ikke...